Hej og god formiddag. Jeg vil gerne på vegne af H.C. Andersen Capital byde velkommen til den her præsentation af regnskabet for første kvartal 2023-24 fra Flügger, som kom i sidste uge. Mit navn det er Rasmus Køjborg, og jeg har fornøjelsen at byde velkommen til dels CEO Sune Snak, og så har vi CFO Poul Erik Stokflet med os, som vil tage os igennem sådan de vigtigste highlights her fra regnskabet. Og så velkommen til jer to i første omgang, Sune og Poul Erik. Og jeg vil selvfølgelig også byde stort velkommen til jer, der lytter og ser med. I kan stille spørgsmål i chatten, så det håber jeg selvfølgelig, I vil gøre. Så tager vi spørgsmål undervejs eller til sidst. Vi optager også præsentationen, som vi plejer, så der er også mulighed for at gense den efterfølgende. Men ved det, så vil jeg egentlig sætte bolden videre til jer, Sune og Poul Erik. Værsgo. Mange tak, Rasmus. Tradition tro, så kommer jeg lige til at give en indflyvning på forretningens størrelse, men også vores forretningsmodel. Så vi prøver lige at komme lidt ind på tallene for Q1, hvorefter vi kommer tilbage lidt omkring nogle af de kundeindsigter, som vi har samlet op på det seneste, lidt omkring Ukraine. Og så slutter af med både en status på vores grønne mål og vores forventninger til året. Men hvis vi starter med vores forretningsstørrelse og vores forretningsmodel, så som I kan se på billedet her, jamen, så er vi en forretning med en omsætning på lidt over 2,5 milliarder. Cirka 2.200-2.300 medarbejdere. Vi er aktive på 17 markeder, har 12 fabrikker og små 360 branded butikker. Så vi er jo lidt mere end bare butikken på hjørnet. Og det er jo også noget af det, som vi prøver at illustrere med den her forretningsmodel tegning. Hvor vi viser, at vi er til stede i den fulde værdikæde, lige fra produktion og udvikling og frem til salg gennem mere eller mindre alle kanaler til både den private og den professionelle. Det er helt klart den professionelle eller B2B-kunde, som er vores primære kunde og også vores fokuskunde, særligt i segment 1. Men derudover så har vi to andre segmenter, både et segment 2 og et segment 3, som er lidt mere fokuseret på DIY-kunden og på byggemarkedet. Og segment 3 er det segment, som indeholder Escaro og vores seneste opkøb, som vi også kort vil vende lidt senere. Prøv det. Tak, Sune. Hvis vi ser på vores første kvartal, som dækker månederne maj, juni og juli, hvilket er vores højsæson, så kom vi igennem første kvartal med en stigning i omsætningen på 1%, hvilket vi er godt tilfredse med, set i lyset af den udvikling og de udfordringer, der har været i markederne. Gross margin har ligget for lavt i en periode på grund af råvarepriser, energipriser osv. Og her har vi set en forbedring på 1,4%, lidt trykket af valutaen, men stadigvæk så går den i den rigtige retning. Og EBIT har også udviklet sig som forventet med en stigning på 18 millioner, særligt drevet af vores flyggerforretning i segment 1 og segment 2, som er byggemarkederne på de nære markeder. En lille tilbagegang i vores Escaro-forretning, som ligger øst i Østeuropa. Hvis vi dykker lidt ned i omsætningen, så har vi været ret meget påvirket af valutaer i kvartalet, særligt svenske og norske, er gået tilbage, og det har påvirket negativt. Til gengæld har vi målt i lokale valutaer haft en god vækst på alle markeder, og samlet set har vi en fremgang på 10%, og det er dejligt at se. Går vi ned på indtjeningen, så udvikler EBIT sig inden for den guidance, vi havde forventet. Og særlig gross profit stiger som følger af, kan man sige, svagt faldende råvarepriser, transportomkostninger, energi, helt som ventet, men stigningen kunne have været større, men er blevet holdt lidt tilbage af de valutaeffekter, vi ser. Omvendt så giver de samme valutaeffekter også nogle besparelser, når vi kigger på omkostningssiden, så særligt administrationsomkostningerne har vi besparelser i forhold til sidste år, drevet af samme valutareguleringer eller valutajusteringer. Går vi ned og ser på segmenterne, så har vi segment 1, der er den oprindelige flyggerforretning. Og her har vi en omsætning nogenlunde på niveau, men er drevet af valutaerne, som nævnt i Norge og Sverige. Underliggende så har vi vækst i
de lokale markeder. Og det er på trods af, at vi ser nogle relativt udfordrende markeder i Norden i øjeblikket, hvor nybyggeri falder og generelt faldende aktivitet, så er vi ret stolte af faktisk at kunne øge vores omsætning mod de lokale valutaer. Segment 2, som er byggemarkederne på de nære markeder, den stiger også i omsætningen og er drevet dels af nye kunder og dels nogenlunde stabil aktivitet på de eksisterende. Omsætningen på segment 3 stiger også en anelse, og her er den særligt drevet af Ukraine, som har haft en fantastisk fremgang. Ser vi på indtjeningen i de enkelte segmenter, så er en stor del af den fremgang, vi har, den er drevet af vores segment 1. Det er også her, vi har haft det vanskeligt de seneste 12-18 måneder, så rart at se, at vi kommer tilbage her. Det samme på segment 2, også i bedring, mens segment 3 har ligget måske usædvanligt højt, men ligger fortsat til i en rigtig god indtjening. Yes. Og hvis vi kigger på vores kunder, jamen, så har vi haft et rigtig stort fokus, ikke bare på at levere de ting, som vores kunder efterspørger, men også på at tale lidt med vores kunder omkring, hvordan de ser på fremtiden og de aktuelle behov. Og en af de ting, som vi har fundet ud af, jamen, det er blandt andet, at noget af det, som kunderne efterspørger, jamen, det er faktisk i utrolig høj grad, trods et lidt surt marked på den korte bane, kvalitet. Og så ser vi samtidig også en opprioritering af fokus på renovation og vedligehold, fordi det er der mange af kunderne forventer at have opgaverne i den kommende tid. Og begge dele er faktisk parametre, som vi flygger ser rigtig positivt på. Vi passer rigtig godt, ikke bare til vores fokus, men også til vores forretningsmodel med alle de her butikker, som er meget, meget tæt på markedet, og som egner sig særlig godt til specielt renovation og vedligeholdssegmentet. Derudover, vi har talt nogle gange omkring vores business eller forretning i segment 3. Det er det her selskab, der hedder Escaro, som vi købte kort før krigen i Ukraine. Og der er ikke nogen tvivl om, at den del af selskabet, som vi jo allermest interesseret i også inden krigen, jamen det var netop forretningen i Ukraine. Den har selvfølgelig været hårdt ramt af krigen, og en af de ting, som vi glæder os rigtig meget over i segment 3, jamen det er, at vi kan se, at vi har en positiv udvikling på det ukrainske marked, drevet af en rigtig flot organisk vækst, hvilket også betyder, at kvaliteten af den profit, som vi har i segment 3, nu også er væsentligt bedre end for et år siden, hvor det meste af indtjeningen kom fra Rusland og Belarus, som er markeder, som vi fortsat ønsker at exitte. Det er naturligvis svært at spå omkring fremtiden, men der er ingen tvivl om, at vi ser positivt frem mod en eller anden form for stillstand eller fredssituation i Ukraine, så vi forhåbentlig kan blive en del af den genopbygning, som vi forestår. På den grønne agenda, jamen, der har vi et stærkt gennemgående fokus. Vi har rigtig mange initiativer, men tre af vores hovedinitiativer, jamen, det omhandler vores produkt eller de våde varer. Det omhandler vores emballage og sidst, men ikke mindst, vores produktion, hvor vi kan gøre rigtig meget for at forbedre os. En af de ting, som jeg gerne vil dykke ned i her, jamen det er helt klart den øverste og den første, som omhandler vores mål om at have 100% miljømærket og bæredygtig maling. Her har vi et mål om at nå 80% i 2024. Det har vi allerede passeret. Vi var ved 82% ved års afslutning. Og kigger vi på det samme mål på vores Flygger brand, jamen så er vi faktisk på 92% as we speak. Og det er faktisk en industrirekord, som vi er utroligt stolte af, og som vi også forventer vil hjælpe os i arbejdet med særligt de professionelle, såvel som de private kunder. Okay. Ja, som sædvanligt plejer vi at vise aktiekursudviklingen, og vi har jo i den seneste periode haft en faldende trend, ligesom også vores peers har. Ja, det seneste kvartal ser det ud, som om de alle har været stigende, mens at det ikke rigtig er godt for markedet, om Flygger også skal opad, men det kan vi jo vente med spænding og se. Hvis vi ser på vores guidance, så har vi fastholdt en uændret guidance, og
revenue, omsætning på niveauet 2,5 milliarder til 2,7 milliarder og EBIT fra 60 til 120 millioner. Et relativt stort spænd på EBIT, men som også giver sig udtryk i stadigvæk store usikkerheder knyttet til vores segment 3 og hvad der kan ske derovre. Stadigvæk man kan sige, markeder, der er følsomme for udviklingen i økonomierne, så det svinger lidt op og ned i de enkelte markeder, men vi kommer godt igennem første kvartal, og det er rart. Jeg tror, det var det, Rasmus. Meget fint. Tusind tak for det, Sune og Poul Erik. Jamen lad os kaste os over lidt af de spørgsmål, der kommer. Jeg tænker, at vi kan blive på den slide, der er her. For der var faktisk et lille spørgsmål indledningsvis omkring, er jeres guidance på EBIT lidt konservativ, når I faktisk allerede har nået midten af jeres interval? Og det kan være, at vi lige skal refresh, at I har jo nået de her 88 millioner i EBIT, hvis jeg ikke tager meget fejl på første kvartal, og det er jo sådan meget godt midt i det interval på de 60-120 i guider her. Er der en af jer, der kunne knytte en kommentar til det? Ja, nu har vi jo en meget sæsonpræget forretning, og det betyder typisk, at her i højsæsonen, som er vores første kvartal, det er der, vi tjener hovedparten af vores, vi har hovedparten af vores indtjening. Hvor tredje kvartal typisk er underskudsgivende, da vi stadigvæk har omkostningerne til forretningerne og en begrænset omsætning i den periode. Så vi kan ikke lige bare sige første kvartal og så gange med fire, desværre. Som nævnt, at vi er godt tilfreds med det kvartal, vi er kommet igennem, men vi ser stadigvæk også usikkerheder, og derfor har vi valgt at fastholde den guidance. Godt, meget fint. Og så et andet spørgsmål her, der kan jeg lige bladre lidt tilbage til den, I havde med kursgrafen her. Der kom nemlig et spørgsmål lige her, om der er en, der spørger her, kan aktietilbagekøb komme tilbage ved det aktuelle kursniveau? Som jeg husker det også, så var udbyttet lidt lavere, end det sådan historisk har været, det der blev udbetalt i forbindelse med årsregnskabet. Så der er måske, er der midler til også at kunne til iværksætte et aktietilbagekøb, kunne jeg også spørge om. Vi har ikke nogen konkrete planer om at igangsætte et aktietilbagekøb. Godt. Og så er der et spørgsmål her omkring det her. Du har også været inde på det i noget gennemgang, Poul, ikke? Det her med valutakurserne. Vedkommende spørger, en del af valutakurserne er ikke gået jeres vej i kvartalet. Vi kunne have afdækket noget, og ville sådan kunne have haft noget fordel af det, eller er det primært nogle fluktuationer sådan på toplinjen på jeres omsætninger, vil det kunne have haft noget effekt længere ned også? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål, og jeg vil sige, en ting med afdækning er, at det dækker gerne kun den kortsigtede horisont, mens du stadigvæk har problemer på lidt længere sigt, så du udskyder så at sige problemet ved afdækning. Så vi har mulighed for at hæve salgspriserne, hvis det er vedvarende fald i valutaerne. Og så har vi typisk sat op på den måde, vi både har produktion og salg i Sverige for eksempel, så der har vi naturlig hedget. Og i Norge har vi ikke nogen produktion, men vi har stadigvæk en del omkostninger til butiksnetværket, så der har vi delvis naturlig hedget. Det samme gør sig gældende i Polen og Rusland, Ukraine. Så det vi taber på toplinjen, det sparer vi typisk på omkostningssiden. Og så er der selvfølgelig en eller anden effekt på bundlinjen, som dog ikke er så stor, at vi har ønsket at gå ind i hedging. Meget fint. Og så havde I den her med, det er lidt spørgsmål til dig, så Sune, i forhold til ESG her, det er noget, som jeg sad og tænkte over, da jeg så sliden. I hvor høj grad er de her ting noget, der bliver efterspurgt blandt? Jeg tænker, hos de private er det måske ikke så stort et omfang endnu, men jeg tænker hos professionelle, og hvor stor en del af det er en, kan man sige, en integreret proces, når nogen skal give et tilbud til en professionel bygherre på et byggeri og lignende, at man kan gå ind og rent faktisk og fremvise, hvad er der af effekt her på et nybyggeri. Det her er kraftigt forsimplet, men vi ser en meget stor efterspørgsel på data og dokumentation, særligt på altså CO2 og hvad hedder det, og de her life cycle analyser.
hvor særligt den øverste del, eller faktisk alle delene, spiller ind. Så det bliver i langt højere grad en license to play, hvis man vil det professionelle segment. Så udover at man selvfølgelig skal have et ordentligt produkt og en ordentlig distributionskanal og nogle ordentlige relationer, jamen, så er der også behov for det her data for overhovedet at blive lukket ind på projekterne. Så det er noget, vi arbejder rigtig meget med. Det gør alle vores konkurrenter også. Og vi synes egentlig, vi er godt med på vognen. Og ja, for de privates vedkommende, så er der måske noget, der bliver efterspurgt i lidt mindre grad. Men vi er ret sikre på, at det har en positiv effekt på brandet, når vi også er dygtige til at fortælle vores kunder, at det ikke betyder, at kvaliteten er dårligere. Den forbliver høj. Godt. Og et spørgsmål, der var her lidt omkring. Der er en, der spørger her, om I vil komme til at opleve et pres på at sænke priserne igen. Vi ved jo, at I jo, som mange andre producenter, har været ude med nogle prisstigninger, fordi jeres eget råvareinput og energipriser er steget. Og vedkommende spørger også, vil I så kunne komme til at opleve et pres på at sænke priserne igen, nu vi begynder at se måske en lille tendens til, at råvare og energipriser de falder. Men lad os nu sige, at det fald bider sig fast i et eller andet omfang. Vil der så kunne komme et pres den anden vej også? Man kan sige, at den private forbruger har måske ikke så meget power og har måske heller ikke så meget bevidsthed om, hvad prisen er, hvis man kun køber maling, lad os sige, hver tredje år, hvis man går ned i sin byggerbutik. Men man kan sige, at I arbejder også med mange professionelle indkøbere og lignende, som jo sikkert har en meget god føling med, hvor prisniveauerne ligger. Altså nu er vi jo ikke price leader i samtlige markeder. Vi er det primært i Danmark. Og der er ikke nogen tvivl om, at vores branchekategori, særligt i Norden, har været ekstremt hårdt ramt, og det gælder også vores konkurrenter i de områder, vi er aktive. Så vi kommer ud af et år, som har været vanskeligt, og hvor marginerne har været langt under der, hvor de burde være. Så der vil der nok være en eller anden form for pres, men jeg tror, der vil være en eller anden form for periode, hvor man også lige skal tilbage på en naturlig margin, og det vil også gælde vores formoder markedet. Så jeg tror, vi oplever selvfølgelig pres kvad de faldende volumer, men vi tror også på, at vi kan holde en fin trend på priser. Godt. Jeg tror, vi sådan er ved at være igennem de fleste spørgsmål. Jeg kunne måske lige supplere med et her til sidst, og det var sådan lidt også med udgangspunkt, I havde den her, hvor I havde været ude at tale med en række af jeres kunder. Det var sådan lidt for også at få en overordnet forståelse af, hvad I sådan fornemmer selv er typisk de vigtigste driver for jer, eller hvad kan sådan påvirke jer fra markedssiden af. Er det sådan et optimistisk, pessimistisk boligmarked? Er det sådan meget med nybyggeri, hvis det går helt i stå, eller det boomer og sådan nogle ting? Hvad oplever I sådan typisk, der er vigtige driver for jer i de år, hvor tingene går voldsomt fremad, eller hvor de måske går tilbage? Altså vi har egentlig en ret diversificeret forretningsmodel, hvor vi jo både sælger til de professionelle og til de private. Vi har en relativt lille eksponering til nybyg, fordi der er en relativt stor boligmasse, som bliver standsat med et eller andet sådan nogenlunde fast interval. Og derfor så er renovation og vedligehold klart det største segment for volumen i markedet. Og vi så også under finanskrisen, at godt nok så blev nybyg utrolig hårdt ramt, men til gengæld så steg aktiviteten på renovation og vedligehold, så der er en eller anden form for, hvad skal man sige, god dynamik der. Derudover så kan man jo også under, og det så vi også under finanskrisen og under corona, at der kan jo også ske nogle ting, som kan ramme de professionelle på en måde, og betyde, at de private måske så i højere grad tager penslen i egen hånd. Og i givet fald så vil det jo også kunne bære en eller anden form for nedgang i volumen, fordi man så har en positiv udvikling i kundemix. Så vi har egentlig en generelt stærk model, hvor vi selvfølgelig bliver ramt i nedgangstider, som vi også lige har set, og som vi også så tilbage i finanskrisen. Men vi er ikke super bange for, om volumen går lidt fra nybyg hen mod renovering eller fra prof til privat. Der er vi egentlig nogenlunde dækket ind.
Godt, meget fint, tak for det. Jeg tjekker lige her, men jeg tror, vi er igennem de spørgsmål, der var. Så tusind tak til jer to, Sune, Poul Erik og Flygger, for at stille op til en Q1 gennemgang her i dag. Yes, jamen, tak lige meget. Og tak til jer, der lyttede og så med os og stillede spørgsmål. Og I kan som sædvanligt gense præsentationen, hvis I ønsker det. Og så vil jeg egentlig bare ønske en god dag herfra. Tak.